Hej alle sammen og velkommen til. Jeg skal snakke om løsningsformlen for en andengradsligning, og jeg vil gerne lige komme ind på nogle ting, inden jeg starter med det, som jeg har indskrevet i en lille boks herinde. Vi starter med formlen for en andengradsligning, som lyder på ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det er formlen for en andengradsligning. Og så har vi formlen for en diskriminant, som er b i anden minus 4ac. Og den skal vi lige have i mente, fordi den får vi i brug om lidt. Og så har vi her, hvis diskriminanten den er positiv, så er der 2 løsninger. Hvis diskriminanten er lige med 0, så er der 1 løsning. Og hvis diskriminanten er under 0, så er der 0 løsninger. Så jeg tænker bare, at vi kommer til arbejdet og snakker om beviser for en andengradsligning. Så det jeg starter med at gøre, det er, at jeg skriver selve formlen op for en andengradsligning, som jeg var inde på lige før, som er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det jeg så gør i næste trin, det er, at jeg ganger med 4a. Så den vil lyde på 4a i anden plus, 4a i anden, x i anden, fordi jeg ganger med 4, plus 4abx, fordi jeg ganger med 4a, plus 4ac er lige med 0, som I kan se her. Ja, okay. Og det vi så gør nu, det er, at vi trækker 4ac fra på begge sider. Så den lyder på 4a i anden, x i anden, den ændrer sig jo ikke. Plus 4abx, den ændrer sig heller ikke. Og så bliver 4ac så fjernet, fordi det var det vi træk fra. Og så på den anden side af lighedstegnet kommer der så til at stå minus 4ac. Ja. Så det vi så nu gør, det er, at vi tilføjer b i anden på hver side. Så det vil så lyde på 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus b i anden, for det var det vi skulle tilføje. Og det bliver så til b i anden minus 4ac. Og nu tænker I sikkert, hvorfor står der det? Ja, nu kan vi se nogle paralleller. Og I kan se her, der står b i anden minus 4ac. Prøv lige at komme med en gang. Hvad er det, der står? Der står nemlig formlen for et diskriminant. Ja, du kan bare gå tilbage. Så det vi gør nu, det er, at vi omskriver den lidt. Den har selvfølgelig stadig de samme værdier, men vi omskriver den bare lidt. Så vi skriver 2ax i anden. Det er det samme som, hvis der vil stå 4a. 4a. Det er ligesom hvis du siger 4 gange eller 2 gange noget i anden. Så det er bare det, vi har skrevet her. Plus b i anden, for den har vi bare rykket over fra. Vi har bare rykningsplads, der sker ikke noget med den. Plus 2 gange 2 ax b. Så der sker ikke noget, vi har bare rykket lidt rundt på det. Og du tænker sikkert, hvorfor er det, du gør det, Ria? Ja, jeg ved hvorfor. Fordi at her har vi en formel for kvadratsætninger. Og den vil nemlig hjælpe os med at løse den her, med at løse den her formel, og nemlig forklare beviset lidt. Så den her kvadratsætning, lige komme med en gang igen. Den her kvadratsætningsformlen, den viser nemlig hvorfor. Så som vi kan starte her, vi har et tal plus et tal i anden, og så tænker I sikkert, jamen hvor har du det hen? Lige her, der har jeg det. Så har vi en konstant i anden, hvor har jeg den? B i anden, det er det samme. Plus 2 AB, så det er jo 2 gange et tal gange et tal. Og det kan vi sige, at vi har her 2 gange et tal gange et tal. Og ja. Og ved hjælp af den kvadratsætning kan vi så omskrive den. Og jeg glemte lige at pointere, fordi at det her det var den samme formel som diskriminant, så kan vi omskrive det her til d. Så det er derfor, der lige står d, det skulle jeg lige huske at sige. Men ja, ved hjælp af kvadratsætningen, så kan vi nu ændre den her stilling, hvordan den står, og så vil der stå det her. 2ax plus b er lige med d. Og det var det var diskriminanten. Og ved hjælp af det her, så ved vi så, at d er positiv. Så det vi gør nu, det er, at vi sætter det i kvadratrod. Og fordi vi sætter det i kvadratrod, så må vi fjerne parenteserne. Så der vil så stå 2ax plus b er lige med kvadratroden af d. Og det er jo meget nemt nu. Nu skal vi bare isolere x. Så der står 2ax, fordi vi trækker b fra, minus b, og så plus minus, fordi den er enten positiv eller negativ, og så kvadratroden af d. Og så har vi så x her, som er lige med minus b plus minus
kvadratroden af d divideret med 2a. Det var mit forsøg at forklare beviset for en andengradsligning. Peace out.